alle sammen. Hej. Vi glemte desværre at filme, da vi bagte, fordi at mine forældre de sad derude, og vi skulle bage det, og de brugte det, vi skulle til at filme med. Ja. Så det gjorde vi ikke. Men den her, vi lavede 2 parter, og den her part, der ser I lige, hvad I skal bruge, hvis I vil lave dem, og i anden part, der ser I resultatet på småkander, når de er færdige. Ja. Så Anna, hun læser lige hurtigt højt, jeg skal lige få den til at fokusere. I skal bruge 60 gram margarine, 60 gram sukker, 1 æg, 1 knivspids vaniljesukker, 90 gram mel, 1 knivspids salt, og så skal I bruge chokolade, hvis I vil have fyld. Eller hakket nødder, det bestemmer I. Vi har gjort det med chokolade. Så. Det smager lidt bedre. Ja. Og I kan lige se så. Og det heroppe, det er, hvis I vil lave cupcakes. Ja. Det kan I også lige se, men vi har altså ikke resultatet på det. Nej. Dem vil vi ikke lave. Der skal I bruge 60 gram margarine, 60 gram sukker, 1 æg, 1 knivspids vaniljesukker, 90 gram mel, 1 teske bagepulver. Og så glasur, det ved I vel godt, hvordan man laver. Så. Og så kan I jo pynte. Og det var cupcakesne, men altså, vi laver småkerne. Ja. Så. Det er dem, I får resultatet at se på. Så. Men kig med i part 2, og så og der ser resultatet. abonner, Kommenter og vi ses. Hej.